Kan jeg få noget at spise? Desværre, her. Køkkenet er lukket. Der er da et menukort i vinduet. Jeg skal nok pille det ned, men det er fordi, at forretningen her skal sælges. Aha. Skal den sælges? Det er da ellers et hyggeligt og rart sted. Går det ikke så godt? Det er sådan lidt forskelligt. Så lad mig få en øl. En grøn. Og kassen. Hvad tager I for øl? 4,5. 4,5. 24.000. Det vil sige 5.500 øl. Og det vil sige per dag. Ja, det kommer sgu nok til at knive, men hvad fanden. Hey! Don Juan Serenade. Hvorhen siger de? Nej, det er Don Juan Serenade. Luk op for helvede! Hvis ej du mindre vil mit hjertes kvide for dine. Så kom væk med det afbetalingslokum der.